Og det plejer jo som regel at være udvalgsformanden, der kommer med indledning til et punkt, og ikke borgmesteren. Så det vil jeg så følge op på, Bent. Jeg vil sige, en lang proces er ved at være slut. Vi har jo været i gang siden 23, hvor vi blandt andet, som Bent nævnte, gik i gang med planstrategien, hvor vi havde 10 punkter, som vi ønsker at fokusere på i den her proces. Vi har haft idéindkaldelser om byudviklingsarealer. Det havde vi så i januar 24 og fik nogle idéer ind, som vi har fulgt op på. Vi har faktisk hørt borgerne ad. Vi har haft vores tre ønsker i forhøring, blandt andet om det grønne Danmarkskort, vedvarende energi og vores arealudlæg, som vi også har haft i høring. Vi har fået høringssvar ind. Vi har rettet os efter mange af de høringssvar, som er kommet, og det var så i 24, september-oktober 24. Og på den tid så frem til nu er det faktisk ikke sket særlig meget. Vi har sendt den her sag ud i offentlig høring omkring kommuneplanen i marts måned. Vi har fået nogle høringssvar tilbage, som vi også fik i idéindkaldelsen og forhøringen. Og der er faktisk ikke sket særlig meget fra 24 til 25. Så ja, nogen siger, at de blev klogere. Jeg ved ikke, hvad de blev klogere af, fordi høringssvarene har sådan set været det samme hele vejen igennem, og hvor vi har været enige i planudvalget store del af tiden. Vi har fået ca. 100 høringssvar, som fordelt sig på forskellige områder. Et af områderne, det er blandt andet byudvikling, og omkring byudvikling, så er halvdelen af svarene kommet omkring andet teglværk. Det er der, at høringssvarene, det er der, at der har været kritik af vores kommuneplan, og vi godt kunne gøre noget andet. Vi har faktisk arbejdet med andet teglværk i de sidste 4 år, så det er længere tid. Det var faktisk før planstrategien, vi gik i gang med at udvikle det her, og billedet af idéerne var også inde i vores planstrategi i 23 omkring andet teglværk, hvilke ønsker man havde omkring det. Jeg hørte i morges på B4, der hørte jeg introen, som lød: ønsker man boliger eller natur ved andet teglværk? Jeg tænkte, nej, sådan skulle det ikke være formuleret. Det skal være formuleret: ønsker man boliger eller industri ved andet teglværk? Fordi det ændrer ikke noget. Man tager et areal ud, som nogen ønsker, og siger, at der skal være natur. Fordi det er ikke et område andet teglværk, som vi ejer som kommune. Det er en virksomhed, som ejer det areal. Så vi kan ikke bare sige, at det skal lægges ud til natur. De bestemmer, hvad de vil have, og i dag er det udlagt til industri. Så de bestemmer fremadrettet, om det skal være industri, eller hvad der skal være. Det vil sige, at vi kan risikere, hvis der ikke kommer boliger, der kan vi risikere, at der kommer noget tungt erhverv ved andet teglværk. Er det det, vi gerne vil have? Vi ønsker ikke, Socialdemokratiet ønsker ikke tungt erhverv ved andet teglværk. Vi ønsker boliger. Hvis man vil have boliger, så har man også chance for at få ryddet op i den forurening, der eventuelt kan være derude. Det er den mulighed, man har, når man skal have boliger. Det er noget, man tager op senere, når man skal planlægge lokalplanen. Der skal man ind og analysere og vurdere, hvor er forureningen henne, hvor kan man rydde op, og det er dem, der skal byudvikle, der betaler den oprensning af grunden. Vi har lyttet til borgerne omkring projekter derude. Vi startede op med cirka 3-4 etager ved det første møde, vi havde. Det har vi reduceret til maks 8,5 meter. I starten var der også 2 etaper. Der var et ved andet teglværk, og så var et ved syd for Tvingsbakken. Der tog vi etape 2 ud. Der er også blevet lyttet til borgerne. Og så er det sådan set kørt stille og roligt siden, at vi har vedtaget de ting. Det er vedtaget i planudvalget. Ting har også været i byrådet, og alle har sådan set været enige. Indtil pludselig for 14 dage siden, og vi kunne læse på sociale medier, at visse partier de trak støtten til kommuneplanen. Det vil jeg sige, det er, som det også blev talt omkring budgettet, det gælder om at sætte en retning sammen. Og det samme med kommuneplanen, der gælder også om at sætte en retning sammen. Hvad vil vi? Hvor vil vi bygge hen? Hvad vil vi bygge? Og hvor skal det ligge henne? Og ønsker vi at ændre erhverv til boliger? Ja, det gør vi omkring andet teglværk. Det gør vi fra vores side, og det håber også omkring byrådet kan sætte et flueben ved, at det ønsker hele byrådet også. Så jeg vil gerne anbefale, at den her kommuneplan, den bliver vedtaget, som den ligger her. Det, som man også har haft høringssvar om, det er grønt Danmarkskort. Vi har fået nogen, som har været nervøse for retsvirkninger omkring deres arealer, fordi de kom ind
i kommuneplanen, og det kan sige, at der er ikke ændret retsvirkninger. De kan lave det samme, som de kunne før på deres arealer. Og så har vi også haft en bekymring omkring bevaringsværdige bygninger, SAVE-registrering, og det bliver så ændret, når man skal lave lokalplaner for de områder, hvor de bygninger ligger i. Så der bliver taget hånd om det. Så har vi haft om vedvarende energi, hvor der har været høringssvar omkring Søborg Sø. Det bliver også ændret, så man skal også lidt længere væk i forhold til Søborg Sø med blandt andet vindmøller. Og så har vi skovrejsning, som er en del af den grønne trepart, og det laver vi et kommuneplan-tillæg til, når man er enige om, hvad der skal ske med skovrejsning i den grønne trepart. Så alt i alt, så synes jeg, det er en rigtig fantastisk kommuneplan, og jeg vil gerne anbefale, at den bliver stemt igennem, som der ligger her. Tak. Tak for en grundig gennemgang, Bo. Så er det Daniel Frikast. Tak skal du have. Og det er rigtigt, som Bo siger, det er et stort stykke arbejde og en langsigtet plan. Og det er rigtigt, det skal være en retning. Og så synes jeg også, at det er jo bemærkelsesværdigt, der er næsten halvdelen af høringssvarene er op for Tvingsbakken, eller i hvert fald på det projekt på Teglværksgrunden. Men der er jo rigtig mange gode ting i den her kommuneplan. Det skal vi heller ikke glemme. Og så synes jeg et eller andet sted også, at det er jo derfor, vi har høringssvar. Det er jo også, at vi skal se, hvad er det, borgerne skriver. Hvad er det, de gerne vil? Hvad er det, de ikke vil? Og nogle gange, så kan man som politiker jo godt være med i sådan en proces omkring en plan, at man kigger på det, men jeg synes godt, man må tage det op til revision igen. Det er derfor, vi er her. Det er derfor, vi sidder herinde, og det er derfor, vi skal vedtage noget, eller ikke vedtage noget. Så jeg synes ikke, man har lyttet til borgerne. I hvert fald. På det projekt. Det synes jeg ikke er rigtigt. Og der er en gruppe mennesker derude, som har lavet et stort stykke arbejde på, som vi var ude at have dialog med. Jeg tror faktisk, de fleste af partierne har været i dialog med dem derude. Og så er det jo op til hver parti og hver person at sige, jamen, hvad er det noget, som kan ændre den holdning, vi har? Og det har det gjort for os. Og kommuneplanen er lang og stor, og det har også gjort, at man så tænker, at måske skulle vi lige tage nogle andre briller på og kigge på det her projekt. Og det har vi gjort. Og den retning, som en kommuneplan laver, synes jeg, altså, du nævner selv den grønne trepart på, og det er jeg glad for, at du gør, fordi det er et kæmpe stykke arbejde, vi er i gang med her i kommunen.